Hey YouTube, det her det er min start på min Minecraft rollercoaster. Og det her det er bare kreativ mode. Jeg kan selv bevise det. Se. Man kan jo ikke lave sådan en lang en uden kreativ butter, men for satan. 2 sekunder, jeg skal bare lige starte den, så trykker jeg lige på pause. Så er den i gang. Hov. Fanden falde ned. Det var ikke meningen. Men fedt ellers. Du må godt skrive kommentarer, hvis I vil. Den er bare sygt god. Det er i hvert fald det, vi synes min lillebror også, men ja. Det var læg. Jeg ved godt, det er din forladt mine, men det var bare fedt, jeg kommer ned. Ja, den er lidt lang, men ja. Så er vi i gang igen. Der var bare lige lidt læg. Internettet gad ikke at svare, men så vent det lidt. Slut smiley. Lavet af Minecraft.dk 99.